Så skal Milla til at lave puslespil. Skal vi lige starte forfra? Bare lige sådan. Se, Milsen. Skal du lave hunden? Ja. Slap nu af. Kan du lave hunden? Må jeg se? Du er så dygtig. Det er vist et øre og et øje på den. Øje. Ja, øje. Ved den lige fra dig. Du er så dygtig, skat. Og det er næsen. Du er så sej, skat. Det er sejt. Du er mega sej. Nå, det var den lille mund. Og en lille hale. Han gider den ikke. Kan lidt. Ja. Tryk på halen. Sådan. Hurra! Hvor er Milla dygtig! Oh.